Nu optager vi. Hej Rose. Hej hej. Kan du vinke? Nå. Ud og kigge sig selv i spejlet. Ja. Okay. Ja, du er meget sej. Ja, du er meget sej. Sidder hatten ikke ordentligt? Sådan. Ja, nu er det flot. Ej, det er flot. Ja, de sidder godt. De er lidt store til dig endnu. Ej, ja, op i panden. Sådan. Det er smart. Ja, det har du helt styr på. Du er klar til at blive voksen. Sådan. Ja, her hip-hop-stil. Ja, det kan man nemlig også. Sådan. Ja, sådan. Ja, sådan nogle rigtige hiphopper. Yay!